Sei show pra ti. Ai, fala isso. Ai, das Lüge seht ihr. Wenn ihr die hier bei dem Video wollt, ich will sie Tag für alle die 10 Subs haben. Rigtig mange tak for alle de views, alle de subs. Thank you guys. Jeg elsker jer virkelig for det der. Tak fordi at I har subbet så meget, og at I har set mine videoer. Og jeg sætter virkelig pris på, at I ser mine videoer og alt muligt. Jeg sætter virkelig pris på. Og ja. Jeg er rigtig glad for, at der er mange, der har kommenteret på mine videoer, og at der er mange, der har... Ja... Ups, der er ikke med i virkeligheden med det. Godt. Men ja. Jeg vil sige rigtig mange tak. Jeg elsker jer. Alle dem, der har subbet videoet og alle de kommentarer. Og jeg sætter virkelig pris på, at I har set alle mine Plants vs. Zombies. Alle mine Minecraft. Og at I læser Minecraft igen. Det var mig. Ja, det var. Ja. Så der er virkelig pris på. Så der er virkelig pris på. Men ja. Det er jeg rigtig glad for. Og ja. Jeg vil også subbe jer, hvis I så på mig. Jeg subscriber mig. Så vil jeg også subscribe jer. Og ja, jeg vil begynde på noget Ticket og Survival Games med masser af challenge. Tastatur challenge, FM challenge, One Chess challenge. Og alt det der. Så ja. Ups, jeg er lige gået til flere, hvad det var. Men ja. Jeg er rigtig glad for, at jeg gjorde det. Så ja, det var bare lige det, jeg ville sige. Så. Så later. In the next video.